Så folkens. Så skal vi sgu lige brænde det herover af. Wow! Det er godt det her. Det er så godt. Det er så godt. Det virker ikke. Det er bare ikke brænde de grene. Det var en kort proces. Jo, nu sker det. Nu sker det. Se. Nu sker det. Dengang fik den altså også lidt benzin, den gjorde. Ser det ud til, at du uddør igen? Ja, du har ikke nosset nok til at hælde på lige. Kom så. Wow! Det kan bare ikke brænde. Det gør bare sådan der. Hva? Det virker ikke det haveaffald. Hvad er det? Der er en fed i nede i bunden, mand. Den er kogt i gang. Hvordan får man det så til at brænde? Vi suger noget diesel. Jeg suger. Ja, det vil du. Så I bare se her, folkens. Så skal vi få det her til at virke. Trylle. Nej, vent. Se, folkens. Røvhul, det kommer til at sige det. Det virker ikke. Der er ikke flammer i mere. Du har kvært i den. Hvad er det på, vi Gå aldrig tilbage til en fuser. Og lugter det mærkeligt. Jeg vil så tage sådan en af problemerne. Nej, så en af de her prop i, Michael. Du vil ikke have en kyllingstad. Se folkens, noget. Lige om lidt, så er der i det her. Ja. Her, fyld på den. Bare hold den. Det kommer til at sige hold bare. Hvor er proppen det? Nej. Det røver lidt der. Jeg tror, vi skal kigge ud, da jeg kastede. Ej, Michael. Hvordan får vi den op igen? Det gør du ikke. Ej. Ej, pis. Skælen. Har du ikke noget vildt? Ej. Er der ikke lidt tilbage den? Du brugte det hele. Wow! Det er godt det! Det er en bombe, mand. Nu er der ild i. Det er godt det her. Ja, det tror jeg. Nu brænder det sgu da. Ja, det er noget blot i landet. Er det noget spændende? Nej. Nå, men det er rent. Nå, det ligner ikke rent. Det sagde røvhul det her. Ja, jeg tager kortet med i morgen, hvis det Værsgo, folkens. Sådan tænder man en havetrin.